Ej. Hvorfor? KO. Det er du høj. Nej. Men jeg havde så lidt liv, og han havde halv liv. Apparently. Han er den nye, ellers er han bare Sofie til. Han er lidt tørt. Ja, det tænker jeg også, men... Shit. Nej. Nej! Pis! Prøv igen. Jamen, nu får vi ikke en anden. Prøv igen.